Jeg filmer nu. Hvad så? Er I klar? Ja. I kører. I kører. Den er nede. Den er nede. Hold. Kom med højre, så får du lov til med højre. Okay. Hold kæft, det er vildt. Og husk nu at starte lige. I må ikke låse til at starte med. Er I klar? Ready, go! Oj! Strap! Hold kæft, mand. Yes! Det der, det er faktisk tabt kampsport.